Jeg hedder Sasha. Det er mig, der står bag mentaltræningsforløbet Vedvarende Energi, Overskud og Momentum i livet på 3 måneder. Det er nu blevet afholdt 2 gange ude på Veteranhjemmet i København, og veteranerne taler rigtig godt om forløbet. Det har været rigtig godt, det er gået stærkt. Da jeg så sådan, hvad kan man sige, programmet, tænkte jeg, hold da op, det er meget, men det har faktisk været rigtig godt og hyggeligt og let at komme igennem, synes jeg. Det er et rigtig godt forløb, så uanset hvor man er i livet, om man er lige så gammel som jeg er, eller om man er ung, jamen så har man altid brug for et skulderklap til at komme videre. Og derfor er det et kursus, jeg varmt kan anbefale. Jeg har været kampsoldat i 4 år ved opklaringsbataljonen på Bornholm. Jeg har selv en udsendelse til Afghanistan på Resolute Support Mission 3. Forsvaret, det var faktisk det første sted, hvor jeg begyndte at lave lektionsplaner. Det gjorde jeg som sygehjælper og sanitetsmand, hvor jeg hjalp en deling og eskadron med at være opdateret på førstehjælp. Senere hen, der har jeg taget en bachelor i fysik, så jeg har været i en masse undervisning og undervist i fysik på folkeskoler, så der skulle jeg planlægge endnu mere undervisning. Jeg har over 10 års undervisningserfaring og er nu også certificeret mentaltræner og performance coach, så jeg har lavet et helt forløb her med formålsbeskrivelse, lektionsplaner, PowerPoint og min eget hæfte, som jo selvfølgelig skal være i soldatens ånd, så det er handlekort, altså den danske oversættelse af action card. Og det er en god størrelse, så det lige kan være i en lomme. På hver kort, der er nogle forskellige opfordringer til handling. Der er et handlekort. Fordi det her forløb, jeg har lavet, det er handlingsorienteret. Jeg giver veteranerne nogle færdigheder til, hvordan de skal håndtere sig selv, både i løbet af dagen, altså på den korte bane, men også på den lange bane. Det har gjort det, at for det første så har jeg fået nogle rigtig gode værktøjer. Og jeg har fået den her lille palør her, som jeg aktivt vil bruge, når jeg nu sådan ligesom skal sidde og fundere, hvad jeg så skal. Og så har jeg fået nogle, for det første nogle gode kammerater og sparringspartnere, og jeg har også fået lidt mere selvindsigt og faktisk fået nogle værktøjer, som jeg synes, at jeg kan bruge på fornuftig vis i min fremtid. Det, der har gjort for mig at deltage på det her forløb, er, at jeg har fået mere energi og overskud i hverdagen. Jeg synes, det er blevet lettere at navigere. Har fået nogle konkrete værktøjer til, hvordan jeg kan handle, når jeg støder på udfordringer. Udfordringer er blevet bedre til at håndtere pludselig opståede problemer, hvor det ville være problemer før, hvor nu er det en udfordring, der kan løses ved at man lige får stoppet op og lige tænker tanken til enden og handlingen. Forløbet handler om at være proaktiv, det handler om energi, om værdier, vi snakker lidt om følelser også, men vi kalder det bare energi. Eller tilstand. Og det har de altså taget godt imod. Derudover så snakker vi om drømme og om planlægning, om at skabe win-win situationer og netværk. Det vigtigste, jeg har lært, synes jeg er at få energi og overskud i hverdagen. Og lære at få nogle mål, eller omsætte drømme til mål. Og få realiseret, få noget struktur på hverdagen i forhold til de planer, man har og drømme. Det vigtigste for mig er, at jeg har lært at komme videre i teksten. Jeg har haft personligt flere bump på vejen, og man er tilbøjelig til så at stoppe op og måske forlænge. Her på det her kursus har jeg fået nogle værktøjer, brugelige værktøjer, som sætter mig i stand til at komme videre i forløbet. Sådan at man netop fornemmer, at man kommer i en ny proces og med nye mål, fremadrettede mål.
og så laver vi nogle visualiseringsøvelser, vi laver nogle positive bekræftelser, jeg har nogle forskellige virkemidler med, og det er forskelligt, hvilke veteraner, der lærer hvordan, ligesom det er med alle andre mennesker. Det er ikke en veteranspecifik ting, men det lader til, at mine virkemidler, de rammer alle. Og jeg vil også sige til instruktøren, at hun har gjort det rigtig godt. Der har været nogle rigtig gode eksempler og brugbare eksempler, og som underviser, der er hun frisk, og hun har et sprog, som alle kan forstå. Og i øvrigt også, synes jeg, nogle rigtig gode eksempler, som står meget lysende klart efterfølgende. Så det har været absolut et kursus, som jeg kan anbefale. Og specielt også til veteraner, som jo måske har nogle stoppesteder i livet. Så ja, stor anbefaling til kurset. Jeg elsker at undervise det her forløb, og jeg vil så gerne hjælpe mange flere veteraner. Jeg var selv stresset, da jeg kom hjem fra udsendelse. Og det tog mig lang tid selv at lære at komme ud af en stresstilstand. Men det lykkedes, og jeg ved, hvad jeg gjorde, så derfor vil jeg gerne lære det videre til andre veteraner, fordi vi skal have alle mænd og kvinder med hjem. Det var rigtig givende. Fedt. Er der andet, du vil sige? Tak. Altså tilbuddet til veteraner bør være der i princippet lige så længe, som der er klientel til det, havde jeg sagt. Og jeg synes da også, at man roligt kan give en anbefaling ved forskellige aktiviteter, vi har her, og fortælle lidt om kurset, fordi at det er altså virkelig relevant, og specielt for veteraner, synes jeg, hvor man har fornemmelsen nogle gange, at man kører ligesom lidt i ring eller i samme rille, og for ligesom at komme videre fra den rille der, så er det et super godt kursus. Så en varm anbefaling til det.